Alkoholen går op i det område i hjernen, der styrer evnen til at vurdere risiko og mulige konsekvenser af ens handlinger. Den er nemlig først færdigudviklet i 18-20-års alderen. Da alkohol nedsætter denne evne yderligere, kan især unge komme ud i farlige og ubehagelige situationer. 6 ud af 10 i alderen 15-16 år har således været involveret i skænderier, slagsmål eller problemer med venner eller forældre, efter de har drukket alkohol. Hver 5. pige i 9. klasse, som drak alkohol før de blev 12 år, har haft uønsket sex i forbindelse med alkohol.